Så er vi en tur i Gilleleje og er ude og fortælle lidt om den nye aftale, som regeringen har indgået med Dansk Folkeparti og Radikale Venstre om tilbagetrækningsreform, og der bliver taget rigtig godt imod Venstres budskaber. Er det ikke på tide? Der står noget på bagsiden omkring en aftale, som er indgået med Dansk Folkeparti. Ja, ja, ja. Nu tror jeg ikke, du trykker på teksten eller hvad? Ja. Ja. Og vi er på gågaden i Helsinge, og vi har taget kandidaten med. Hej. Jeg hedder Claus, og jeg har afløst Thor Pedersen som folketingskandidat her i Nordsjælland. Jeg vil meget gerne have din stemme. Jeg håber, du vil læse min brochure. Det skal jeg gøre. Hej.